er det ved at være tid til, at vi kan starte på anden forestilling. Rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg har min chauffør med herovre. Allerførst så vil jeg godt sige tusind tak, fordi vi tager tid til at komme og overvære det her. Det vil I selvfølgelig. Men også tusind tak, fordi I gider komme og være med til en stor del, eller til at være en så stor del af den fest, som jeg er her hvert år. Og jeg skal sige til jer, og det skal I vide alle sammen, at hvis det ikke var for jer, så var det her ikke muligt. Så derfor meget stor taknemmelighed fra vores side over, at I bakker op omkring vores skolefest og yder den kæmpe indsats rundt omkring i boder og så videre, som I gør fra forældrerådets side og forældrene generelt. Som sagt, det er jer, der får det til at fungere, så det er vi simpelthen afhængige af. Tusind tak for det. Og så ellers velkommen til Aarhus Skolefest. Aarhus Skolefest er... er som altid bygget op omkring det, I skal overvære om et øjeblik, nemlig årets musical. I år hedder det ikke en musical, det hedder en teateropera. Det kommer vi tilbage til. Men udover det har jo mange af de fleste af jer nu tænker at være i indskolingen og været over at besøge boder, som både store elever og mindre elever og forældreråd har stået for og bakket op omkring det. Det er bare super dejligt. Når den her forestilling er færdig, så er det sådan, at så bliver salen som sædvanligt ryddet. Og de af jer, som har mulighed for det, I kan ikke være med alle sammen til at hjælpe, men dem, der gerne kan se sin mulighed for at hjælpe med at få sat stolene op og kørt ud og så videre, så vi kan få omdannet det her til aftenens dansegulv. Der vil være kaffe og kagebord herover, der vil være salg af vand og øl dernede, og der vil være salg af kaffe og kage derover, der vil være udlevering og salg af mad fra kantinen og lige inde i Nordfløjen. Så det er som sagt som sædvanlig rammen omkring vores aften, når vi nu er færdige med det, vi skal til om meget, meget, meget lille øjeblik, nemlig årets musical, teateropera, som i år er bygget over Tryllefløjten. Gode gamle Mozart har ikke levet forgæves og har udødeliggjort den her forestilling, som måske har et lidt anderledes snær end den helt traditionelle Tryllefløjte, men det vil I opleve. Inden vi går i gang, så skal jeg, som man altid gør på teateret, starte med at sige, der kommer altid sådan en dyb stemme, nu skal I huske at slukke jeres mobiltelefon. Og det skal I. Fordi hvis I ikke gør det, så er det ikke muligt det her. Så vi går ikke i gang, før jeg har set, at I alle sammen har slukket jeres mobiltelefon. Eller som det mindste sat den på flyfunktion. Det går simpelthen i elektronikken, og det tager alt for meget wifi for det, vi skal køre igennem her. Så det bliver I simpelthen nødt til lige at logge af. Det har I lige 5 sekunder til at gøre, inden at jeg nu vil have lov til at give scenen, ordet til elever fra 6. A og 6. B. Vær så god! Det kommer. Kongen stod ikke til sin dronning.
og derfor skulle vise præst og Rasmus opfærds på deres datter Bonina og vogte over den tilfoldige solkreds, der kunne overstå den mørke. Findes der en værdig bejle til Bonina, finder han hendes hjerte og den tilfoldige solkreds. Kan kongen dør den anden strøm, ser det her magten over den tilfoldige solkreds, og jeg forsøger på bremsen, hvor det fører sig Rasmus og Bonina. Lad os nu se, at vi gerne kan se. Et land langt, langt borte, en fjern, fjern tid, er en ung præst i sit bedste alder sted her. Og det er jo ikke så farligt, hvis man er så rundt i sådan nogle grønne grønne bukser, og måske sådan en lille sjov. Det er bare gået til at tage sig rundt om til men denne unge held gik på jagt i området, som var fuldt af vilde dyr. Åh nej, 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 hvor skal du? Han ville kæmpe kødene. Og skikke i rammer, og dræbe snøjle. Og en mega brønd, han ville klå, og en kød, en kolibri. Det er simpelthen så hyggeligt. Og nu, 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 Thank you.
dyr, og det var efter en fugl. Hylde, tror du, han er en fugl? Jo, jeg er træt af det her job. Træt af at være fuglefanger. De dyr er simpelthen for små til mig. Det var nemmere, hvis vi var to. Lad mig få sådan nogle store, saftige, blodige og voldsomme dyr. Så skører jeg dem. Dragen? Den er død! Er det dig, som har nakket dragen? Nakket dragen? Den der! Den store, klavende dræbedrage! Ja, det er det. Det er faktisk mig, som har klaret den. Med den bekamte stregen. Jeg hedder Papageno, og jeg er fuglefanger. Dragedræber. Tusind tak. Hvordan skal jeg takke dig? Tja, du kan jo. Papageno, du lyver jo. Ja, altså også der er nakket dragen. Og hvad, den unge mands liv og hans numse? Ja, det er vist rigtigt. Men jeg kan fange, når du lagde den. Og en kanariefugl. For min skyld er det lige meget, hvem du gjorde det, der var med. Jeg overlevede. Og hvem er I? Vi er nattens dronnings damer. Hvem er nattens dronning? Kan man hedde det? Nattens mor og dronning til efternavn? Og jeg ved godt, det er et mærkeligt navn. Jeg vil også meget hellere hedde Gabriella.
eller Jeanette, men du kan så bare ikke få lov til. Jeg hersker om natten, og nu siger jeg, at jeg er rigtig skidt tøs. Og det har de også ret i. Men min datter Hermine, hun er smuk som dagen er lang. Se bare her. Det er et godt stykke fjerkræ, det der. Var hun smuk? Hvad hedder hun? Hermine. Hermine, dronning må det så være. Ved du hvad? Jeg vil også meget hellere få Skræt eller Hansen til efternår, men det gør vi altså bare ikke i den her familie. Hvor hun er? Hun er Sarastro. Sarastro? Er det en fugl? Hvem er Sarastro? Sarastro er en... Sarastro er en fæl, skummel, trold. Ja. En fæl skummel trold med vorte på næsen og en masse ørevoks. Og så er der nogle lange brune negle og... Hvad? Jamen, det er der ikke. Sarastro er der ikke. Den her trold. Sarastro, han har taget min datter. Ja, og nu har han hende fanget op på bord, og hun vil slet ikke snakke med nogen. Og hver dag spiser han et stykke af hans ben. Hvad? Nå, okay. Eller må du med? Han er så ret. Ben er klar. Nu stopper I altså. Så Rastro er det... Shhh! Så Rastro holder på mine indespørg, og han vil slet ikke slippe mig fri igen. Så Rastro er under grum og forbudt for børn. Og jeg vil have min familie hjem igen. Og du skal befri hende. Mig? Hvorfor mig? Fordi dronningen er sgu maksimerende, lækre og intelligente unge fyr. Det er ikke regionen til at befri sin datter. Men da han var forældret, så blev du kontaktet. Ja, ja. Men hvis du befrier Pamina, så må du få et kys af hende. Jeg vil gøre alt for at få kysset Pamina. Også mig. Jeg mener, vi går med dig. Hov, I skal lige have noget mad. Tryllefløjten. Når du spiller på tryllefløjten, bliver du beskyttet mod alt det farlige, du møder på din vej. Det virker! God tur! Pas godt på selv. Kom tilbage med Pamina. Og husk allerede til Finnkøkken. Du sidder alligevel og keder hende i dag. Det må vi lige gøre noget ved.
huske at tage et selskab. Rigtig godt selskab. Ad, lad mig være, hvis du kommer nærmere. Jamen, det gør jeg, vel. Det gør jeg. Kom nu. Eller ret til en sej fange mig. Og du vil jo være. Nej, jeg ved dig. Så fat det dog. Bare vent, Camilla. Bare vent. Jeg trænger også til at øve mit vanille. Tudelup! Der kan du se, han er komplet utilregnelig.
hedder Tavino, og dette er min ven Papageno, og vi er kommet for at hente Pernilla. Sig mig, hvem har sendt jer? Det har Nattens. Nattens hvad? Ja, Nattens. Bare Nattens. Skal du også have efternavnet? Dronning, her. Dronning. Nattens dronning har sendt os. Hun sagde, at du var et fælles hold, og du havde taget til Mina. Pernilla til fange. Og at jeg skulle... Men det ligner ikke helt, at du er en fæltrøl med øreboks, så... Så ret mig en fæltrøl, selvom det godt kan se sådan ud. Kan du høre, det ser sådan ud med de lysestrimer i håret? Det er altså også svært, når man skal gøre det alene. Næste gang skal jeg snakke til dig en håndsæssel. Så ret stor kongen over dagen, over lysen, over glæden. Nattens dronning og dronning over natten, over mørket, over vreden. Ja, du var godt nok vred. En gang for mange år siden, på de to første tidspunkter af døgnet, i skumringen, hvor natten skulle dagen i store mundfulde, og i dagrådet, hvor de så langsomt besejrede mørket, der mødtes de to til Rasmus og Nattens dronning. Og for en kort stund kendte de, at natten dag aldrig kan findes. Det er skumringen til fenet, og der er røde føles Carmina. Så Sarastro er din far? Hvor du gik naturligvis ind.
mange år siden, så Rastrup opdrog hende. Har du allerede fortalt? Der er så flere kærestepar i den her historie end i Paradise Hotel. Var det så spændende? Så lad os komme videre. De to unge mænd og kollegiet opfører sig til bundesort. Du sagde sig, du brugte dem i striberne? Vil Tamino nogensinde tage igen, og vinder han Tamino? Der er han turen gennem vand.
og gennem de levende døde. Præsterne følte sådan meget tavsekine. De er ret lille på en og thank you.
og min datter Hermine. Hun skal giftes med Monosatos. Du får hende aldrig. Jeg har altså en fløjte. Ja. Det er muligt. Men om du så har en bongotrum, eller et helt symfoniorkester, så bliver det altså svært sagt. Hermine skal giftes med Monosatos. Og du? Ja. Yeah. Du kan godt vende dig om at gå ind i grønne sal igen. Og blive der. Pas på, Ronny. Jeg har altså en fløjte, og jeg er ikke bange for at bruge den. Se mig. Bliver du nu ved med de instrumenter? Hvad er det, vi lykkelig, din blokfløjte? Tror du virkelig, den kan hjælpe? Ja, spil nu bare det sidste melodi. Hvad skal du spille? Mester Jacob! Thank you.
Kære publikum. Tak for jeres indsats. Tak for jeres bifald. Men først og fremmest, tusind tak til jer, 6. A og B. Ved I hvad? I er bare så seje. Og I er voldsomt gode. En fantastisk oplevelse. Og nu skal I blive stående på scenen lidt endnu. Men hvis I lige trækker bare lidt tilbage, kan I det? Det er meget, meget fint. Det er meget, meget fint. Og selvom at I lige her og nu er nok de sejeste og de dygtigste af os alle sammen, og det er I, så er der altså nogen, der har hjulpet jer med det her, tænker jeg. Og den synes jeg også lige, er det ikke okay, vi giver dem en lille bemærkning mere på vejen, ikke? Ja, det synes jeg også. Godt. Så nu vil jeg godt, er der en af jer, der lige kan hjælpe mig? Jeg tror, vi starter med dig, Heidi. Vil du ikke komme herop? Tusind tak til Heidi. Og vi er Heidi Kæmper. Og så har vi Britt. Vil du også lade sidde og komme herop? Tusind tak for indsatsen op til dig. Og vi har Conny. Tusind tak til dig, Conny. Og vi har Shani. Shani. Og også stort tak til dig. I har ydet en fantastisk indsats. Og så skal vi også lige have vores kapelmester Lasse. Tak til dig. Tak til dit team. Tak til GDRB. Giv dem en hånd. Og inden at vi skal gå ned endnu, der er lige lidt endnu. Men allerførst så har jeg aftalt med Lasse, at du lige, jeg holder lige din blomster, Lasse. Det er okay. Så får du lige mikrofonen. Ja, det er jo sådan set ikke kun os, der står her på scenen, der har gjort et kæmpe stort stykke arbejde. Og vi har simpelthen her besluttet, at der er en, vi lige bliver nødt til at takke lidt ekstra. Fordi ovenover os her, der hænger der nogle lamper. Og de har ikke altid virket. De har faktisk virket meget lidt, meget af tiden. Så har vi vores kære pedel Thomas et eller andet sted her. Fordi jeg synes, han skal have et bifald. Ja, han er. Så havde I ikke kunnet se, hvad der foregik herop, for så havde det været billedragende mørkt. Jeg tror stadigvæk, at stigen op til lamperne ligger hernede under, fordi den er sådan stille og roligt flyttet tættere og tættere på i løbet af de sidste 2 uger. Så det vil vi bare sige rigtig mange tak for. Så desværre har vi ikke lige nogen blomster, for det var en hurtig beslutning. Nu må du godt gå igen. Det er bare så fint, og inden det hele er færdigt nu, så mangler der lige lidt. Og fordi jeg ved, at der er nogle forældreråd, der har gået sammen, og også gerne lige vil ære jer og sige tak for den store indsats. Så værsgo til jer. Ja, og forældrerådet vil vi også sige stor tak til jer,
indsats. Og så også tak til alle jer unger, der har gjort det rigtig, rigtig, rigtig godt. Det var en fantastisk forestilling, og vi ved, at I har arbejdet vildt hårdt på det sidste lange stykke tid. Så tusind tak for det, og det får I en rose for alle sammen. Når nu alle er trukket ned herfra, så begynder der nogle musikere så langsomt at stille op her til dans, til musik heroppe fra scenen. Og imens, når I har kommet ud af salen, træk ud i nordfløjen derude. Hvis der er nogle stærke mænd, der gerne vil blive tilbage og hjælpe med stolene, må I meget gerne det. Men ellers, have en rigtig festlig aften.